Som I jo nok alle sammen fik at vide i den sidste video, jeg lagde op, der fortalte jeg, at mine opskrifter er blevet flyttet fra Autisme Liv til Kogemanden-Henrik. Og det er den simple årsag, at det var på tide at gøre plads til flere af mine handicaps op i menuen på min hjemmeside. Og det er der rig mulighed for nu, fordi at nu ligger opskrifterne, hvor de egentlig skal på en hjemmeside helt for sig selv. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Det giver lidt forvirring lige pt, men det skal nok komme til at fungere det hele på hen over tid. Og så må jeg til de udfordringer, der kommer deraf. Men lige nu, så synes jeg, det fungerer rigtig godt og optimalt. Og det gør det jo, fordi at på den her måde, så kan jeg splitte det mere op. Sådan at jeg ikke blander tingene alt for meget sammen. Det er ikke fordi, at jeg vil udfase den ene hjemmeside frem for den anden. Oprindeligt startede hele mit eventyr med det der, at vejen til Wien er information startet oprindeligt på min første hjemmeside, og det var handicapinfo.dk. Da jeg så fik min autisme-diagnose tilbage i november-december 2014, der opstod behovet for min egen nye hjemmeside. Som en del af jer nok ved, så har jeg fortalt ofte her på det seneste, at jeg har valgt at flytte mine opskrifter hjemme fra Autisme Liv og over på min ny hjemmeside, som jo så er Kogemanden Henrik. Jeg har gjort det, fordi at nu var det på tide, at opskrifter skulle ligge for sig selv, og så den her vidensdeling omkring handicaps og sådan noget, det skal blive liggende herovre på autismeliv.dk. Og så kan opskrifter få lov til at ligge for sig selv. Og jeg har simpelthen valgt at gøre det, fordi at det gør det måske mere overskueligt. Der er jo ingen grund til, at man skal sætte og læse om mine funktionsnedsættelser, hvis man kun vil ind og finde en af mine gode opskrifter. Så nu har jeg valgt at gøre det. Jeg har flyttet simpelthen alle mine opskrifter over på et andet site. Men sådan lige for at dvæle lidt sådan ved autisme, liv og epilepsi med fysiske handicaps, så vil jeg lige tage en lynhurtig rundvisning, som hjemmesiden ser ud lige nu. Jeg har skrevet om mig, som I kan gå ind og læse. Der er alt fra min barndom, og hvor jeg skriver om at få en uddannelse og handelsskoler og i lærer som bager og så videre og så videre. Og så fortæller jeg også, hvornår mine diagnoser er begyndt, eller jeg skriver om, hvornår mine diagnoser blev opdaget. Og så har jeg lidt om de der grundlæggende sygdomme, jeg har. Jeg har autisme og epilepsi. Så har jeg Klinefelter syndrom. Jeg har min
håndrysten, som jeg også er inde om og skrive lidt om. Det er hensigten, meningen, at de mere eller mindre kommer til at ligge heroppe i topmenuen i stedet for. Og så kan man på den måde gå ind og læse om de forskellige handicaps. Og det kommer til at være sådan hen over tid. Hvornår det sådan kommer til at falde i hak og alt sådan, det ved jeg ikke endnu. Og man vil stadigvæk kunne gå ind og finde de gamle blogindlæg, jeg også har lavet, og nye og kommende vil også komme til at være her. Det er ved at være et år siden, jeg sidst har lagt et blogindlæg ind på min hjemmeside. Jeg vil nok hen over tid komme til at lægge flere af de her videoer på YouTube, men jeg vil også selvfølgelig lægge dem ind på min hjemmeside. Og så kan man læse alle mine blogarkiv. Jeg har et kæmpe blogarkiv. Der er 24 sider, og der er 10 blogs links på hver side. Så vi kan jo prøve at se, hvor mange der faktisk er. Der er rigtig mange blogindlæg. Og de får lov til at blive liggende. Og der er lige tilbage fra, jeg startede med at faktisk få diagnosen autisme. Så der er rigtig meget at gå i krig med at læse. Jeg stoppede i 2016 17 stykker med at skrive blog. Så synes jeg fik en skriveblokade, og så har jeg holdt pause med at skrive. Det er en lidt svær tid lige i øjeblikket. Og så kommer vi til det her med, at jeg har valgt at flytte mine opskrifter hjemmefra. Og de er simpelthen lige her på Kogemanden Henrik. Og I finder det på hjemmesiden www.kogemanden-henrik.dk. Udover at jeg har opskriftssamling her, så skriver jeg også sådan lidt mad og vin. Jeg har skrevet lidt om min køkkenmaskine, hvad det er for en, hvorfor noget ekstra udstyr jeg faktisk har. Jeg har skrevet lidt om et røgeri, jeg havde i min krydderiskuffe, og hvordan jeg har fået den forvandlet til at være meget anderledes, end som den var tidligere. Jeg har skrevet lidt om meltyper. Jeg har skrevet en lille artikel om det at bruge bagenzym, og brug af at gå fra at bruge tørgær til at bruge tørgær i stedet for vådgær, altså traditionel gær. Tester bagepulver og natrons virkning, og hvordan det bruges, og hvordan man kan teste, om bagepulver eller natron stadigvæk er aktiv. Jeg har skrevet om smagsgiver i det asiatiske køkken.
mesterlig krydding med 3 asiatiske saucer. Jeg er lige nu i gang med det er en liste, som der er nærmest utømmelig. Det er kulhydrater i maden. Hvor mange kulhydrater er der for eksempel i 100 gram kartoffel? Jamen i 100 gram kartoffel er der cirka 17 gram kulhydrater. Kulhydrater er jo det, som bliver omdannet til sukker i vores krop. Og så videre, så videre. Der ligger et stort arkiv. Jeg håber på en gang i fremtiden at få lavet, så man kan logge på og lægge sin egen opskrift ind på min hjemmeside. Stadigvæk skal jeg ind over og godkende opskriften. Det er ikke sådan, at alle og enhver bare kan lægge deres opskrift ind. Det er som det ser ud lige nu. Og så tilbage til videoen. Og derfor opstod der det her behov for at fortælle, hvad autisme er, hvad det gør ved mig, og så videre, så videre. Jeg synes, jeg er nået milevidt ud omkring med at fortælle, hvad autisme er. Hvad gør autismen ved mig? Hvad gør sanseforstyrrelsen? Og så videre, så videre. Oprindeligt havde jeg også over på Handicap Info opskrifter. De flyttede med over på Autismeliv. Handicap Info henviser i dag hvis man skriver handicapinfo.dk og vil ind og besøge den hjemmeside, så ryger man med det samme direkte ind på autismeliv.dk. Fuldstændig automatisk. Autismeliv er ikke en udfasning, det er en udvidelse hen over tid. Det er meningen, at jeg vil lave meget mere end jeg vil forsøge at lave meget mere, end jeg gør i dag. Det samme med kogemanden, Henrik. Det er min idé at få fortalt, at mange gange er også med funktionsnedsættelser. Vi har behov for at være længere tid om at lave nogle enkelte retter. Alle opskrift på kogemanden Henrik, det er tilrettelagt 100% efter, hvor lang tid jeg er om den enkelte opskrift. Så det er ikke noget med, at man går ud og siger, jamen, nu skal der bages en gang boller, og det tager præcis 45 minutter. Men det gør det ikke for mig. Jeg bruger meget lang tid på at gøre bage en gang boller, eller lave en kødsovs, eller hvad jeg nu kan finde på, at stå og lave i mit køkken. Og det vil jeg også prøve at vise noget mere af, sådan fremadrettet. Det kræver noget mere udstyr, men det skal jeg nok få på plads. Og så bliver der optagelser, det bliver ikke direkte tv-køkken, fordi det vil virke for stressende for mig, og det vil fremprovokere anfald. Nu er den her video godt nok lavet, sådan lige en fortælling om, hvad der er sket, og det skal også bruges som promering af min nye hjemmeside, som jo er kogemanden-henrik.dk. Men det er også bare for at fortælle, at jeg tænker meget over, hvordan tingene skal være, og hvordan jeg kunne tænke mig, at det skulle være, og så fremdeles.
Så som det ser ud lige nu, så er det sådan her, det bliver. På kogemanden Henrik finder man mine opskrifter, og man finder også gode tips og idéer, og sådan noget, som man kan bruge i køkkenet. Man finder et bredt udsnit af de ekstra udstyr eller udvidelser, som jeg har købt til min køkkenmaskine, som faktisk gør, at jeg er i stand til at kunne lave temmelig meget forskelligt spændende mad i mit køkken. Det er sådan bare lige helt overordnet. Og den næste video, der kommer her i rækken, det bliver omkring autisme, men mere med henblik på social tømmermænd, kan man kalde det. Men mere om det næste gang. Indtil da, så må I have en rigtig god juni måned, og jeg håber at kunne komme med flere nye spændende videoer inden for nærmere fremtid. Indtil da, så må I have det rigtig godt. Hej.